sker der med verden? Kan vi følge med? Vi mister forstanden i det her vanvittige sted. Vi er bare mennesker. Vi kan ikke tænke selv. Og når klokken bliver fire, far vi vild i Excel. Vær klar til forandring og autonomi. Vi skal gøre en forskel ifølge den nye strategi. Vær agile og i synergi. Helhedstænkende og med god økonomi. Med vores sten er der hjerner. Hvad sker der med verden? Er det nu, der er trit? Vi mister hinanden. Humanismens færdigt. Men vi er stadig mennesker. Så hvad er det, vi vil? Hvis alt er tilfældigt, er der intet på spil. Hvad er hvad drives vi af? Er lyset for enden vores pension, PFA? Hvor ender det henne, hvis vi bare bliver ved? Konstant avancerer, og vi buldrer afsted.